Jeg tror, det som jeg faldt for, da jeg så Madskulde, var, at den umiddelbart så meget appellerende ud i sit formsprog, men den samtidig også var lidt skæv. Altså, den er jo ikke sådan traditionelle geometriske former. Den bygger op på nogle asymmetriske former, og samtidig med noget, kombinerer noget organisk. Så den har sit helt eget selvstændige formsprog, og det synes jeg var utroligt tiltalende ved stolen. Og på den måde var den også meget ny i sin form. Gam Fratesi er et italiensk-dansk designerpar, som både lever sammen privat. Enrico Fratesi kommer fra Italien, og Stine Gam kommer fra Danmark, og de er uddannet i henholdsvis Danmark og Italien. Det, der er interessant ved dem, nye danske og italienske designstjerner, den nyeste generation, er, at de ligesom fusionerer det italienske og det danske med hinanden. Og det er to meget forskellige traditioner. Den ene tradition bygger på det italienske på noget, der er meget legende og skulpturelt, kunstnerisk. Det danske bygger i virkeligheden på en tradition, hvor man udvikler gradvist ting, og det er baseret på håndværk, på detaljer, forfinelse af former. Stine og Enrico mødte jeg første gang i New York. Jeg tror, det var i 2006 gennem nogle fælles bekendte, hvor de havde en lille stand med på en messe, designmesse, hvor de havde fået lov til at udstille nogle af deres prototyper. Og jeg kan huske, at jeg synes, at de havde noget helt særligt over sig. Det var ikke særlig kommercielt, men det var et interessant og anderledes formsprog. Den der danske, skandinaviske tradition for enkelhed, kombineret med altså den har også nogle refleksioner omkring en tyr og meget mandlighed i sit overkorpsstykket, som omfavner din ryg. Og en lille smule humor var der tydeligt også. Så den der kombination dansk-italiensk, synes jeg var meget appellerende. Det var nogle fantastiske synergier, man havde fået frem, det bedste i begge designtraditioner. Det, der er nytænkende ved det her, er i virkeligheden, at man viderefører en tradition, man tænker den på en helt ny måde, man vender det på hovedet. Det er et vanvittigt stort rygbræt eller kopstykke, der er på denne her. Næsten overdrevet stort, men det har man sådan set tidligere hos Wienermann. Han var også en meget, meget dristig mand. Så har man et meget, meget let understel, der gør, at denne her skulptur, som ryglænet er, nærmest kommer til at svæve op i luften. Og det virker udfordrende for vores sanser at se på det pigeøje. Det gælder om, at vi skal sidde på en luftsøjle, sagde man på Bauhausskolen i Tyskland. Altså man skal svæve over jorden. Det er idealet, og det er det stadigvæk.